Så du mangler billige og sikre FIFA coins. Ja! Så tjek fifacoinsalg.dk ud og brug rabatkoden QUACK for at få 5% rabat. Hej alle sammen, og velkommen til Premier League's Gyser episode 15. Den her gang er der facecam. Vi skal spille med Chelsea. Og de, der har vi faktisk fået en opgradering. Vi skifter Slowpro ud her. Ham der. Og de skal have en single match. Men inden vi lige starter, så skal vi lige kigge på stillingen. Og Chelsea, de fører med 18 point. Og Arsenal ligger nummer 2 med 13. Manchester City er nummer 3 med 10. Og Liverpool ligger sidst med kun 7 point. Så topscore-listen, der er Benten op på 14 mål. Det er helt vildt. Torres med 9, Coutinho med 7, De Bruyne med 5, og Sterling har 4. Så assist-listen, der er Walker kommet op på 6 assist. Og Fernandinho ligger lige bag med 5. Den var bare med 4. Moses og Sterling har lavet 3 assist. Så ja, lad os da komme i gang. Inden vi lige går i gang, så vil jeg lige spørge. Og der er stemning for, at vi også laver et World Cup, hvor vi tager nogle landshold. Det bestemmer jeg sig selv, hvor mange det skal være den her gang. Og så gør det ligesom det her, bare dyster mod hinanden. Og så ser vi, hvem der vinder VM. Skriv ned i kommentaren, hvad I synes. Okay, det der hold der. Kom nu. Nej. Er det straffe? Der er straffe til Fernando Torres, tror jeg, det bliver. Nej. Men vi... okay. Det er perfekt tegnet. Hvordan kan de ikke sparke den der ind? Flæk ham. Hvor er de klamt? Det er hans eneste fucking skud på mål. Han har haft 2 skud, og jeg har al position og det hele. Indlægget. Og Torres hitter den ind. Sådan. Vi er tilbage i kampen. Torres. Træk ind af banen. Hvordan kunne han brænde den der? Foran. Kom nu, Dembaba bare. There's no going back. Sådan. Hvor er det vigtigt. Torres. Jeg troede den gik ind. Kan du ikke engang vinde over dig selv, David Luiz? Dembaba. Dembaba. Torres. Wow, de skyder dårligt. Jeg tror den gik ind. Dembaba. Hold up. Chelsea vinder igen. Så skal City de spille. De skal have en divisionskamp for at få det lidt sværere. Og lad os se om de kan klare det. Smed vi en med en legend på. Nej. Så er det. Han brænder jo ikke på noget om der. Det der skud. Shit, mand. Hvorfor får han overhovedet lov til det der? Man kan ikke gøre noget ved legender. Og der er ikke noget at komme, måske. Nej. Hvis det er den eneste måde, vi kan score på, så er vi godt nok gode. Nu har vi en chance. Ind over til Negredo. Hvordan kan du hætte over? Nu scorer vi lige på kontra. Selvom også, fordi vores hold ligger pisse hurtigt. Pace. Hvorfor er der ikke frispark? Ja, så er den slut. Vi er tabt. På grund af City, de er virkelig dårlige. Uden de 4 spillere, som jeg ikke har mere. Totalt elendige. Vores mål, det var et bullshit mål. City, de er bare lort nu. Men så kan det være, at Liverpool lige kan komme foran. Og det kan vi se i næste episode. Hvis den får 100 likes, så kan vi se, om Liverpool og Arsenal kan vinde. Så ja, vi ses.